Den glade løve. Der var engang en mægtig glad løve. Den levede ikke på de farlige sletter i det varme Afrika, hvor jægerne ligger på lur med deres bøsser. Nej, den boede i en fredelig fransk by med røde tage og grå skodder. I byens zoologisk have havde den glade løve et hus helt for sig selv. Den havde også en legeplads med klipper og en voldgrav udenom. Og det hele lå midt i en flot park med blomsterbede og musiktribune. Tidlig hver morgen kom dyrepasserens søn François forbi på vej til skole. Og François standsede og sagde, "Bonjour, glade løve." Hver eftermiddag kom skolelærer Monsieur Dupont forbi på vejen hjem. Og Monsieur Dupont standsede og sagde, "Bonjour, glade løve." Og hver aften rejste Madame Pisson sig fra bænken, hvor hun sad og strikkede. Og Madame Pisson nikkede og sagde, "Au revoir, glade løve." På sommersøndag marcherede byorkestret op på tribunen og spillede vals og polka. Og den glade løve lukkede øjnene og lyttede, for den elskede musik. Og alle holdt af den og kom hen for at sige bonjour og forære den kød og andre lækkerier. Det var bestemt en glad løve. En dejlig morgen opdagede den glade løve, at dyrepasseren havde glemt at lukke døren til løvehuset. Sagde den. Det synes jeg ikke om. En vær kan jo gå lige ind. Nu vel, sagde den lidt efter. Måske skulle man gå en tur i byen og hilse på sine venner. Det kunne være sjovt at besøge dem, der har besøgt mig så mange gange. Så gik den glade løve ud i parken og sagde, "Bonjour, kære venner," til de travle fugle. "Bonjour, glade løve," svarede de travle fugle. "Bonjour, min ven," sagde løven til den røde rappe egern, der sad på sin hale og gnavede på en valnød. "Bonjour, glade løve," sagde det røde egern og gnavede videre. Så gik den glade løve ud i byen, og netop da den drejede om hjørnet til Brolæggerstræde, mødte den Monsieur Dupont. "Bonjour," sagde løven og nikkede høfligt, som løven plejer. "Åh," hylede Monsieur Dupont forskrækket og faldt besvimet om på fortovet. "Det var da en skør måde at sige bonjour på," sagde den glade løve. Og så vandrede den videre på sine store bløde poter. Lidt længere hen ad gaden mødte den tre damer, den kendte. "Bonjour, madame," sagde han og lovrede med halen. "Hjælp," skreg de tre damer og løb bort, som om en trold var lige hælende på dem. "Jeg forstår ikke, hvad der gik af dem," sagde den glade løve. "De hilser da altid så pænt på mig i zoologisk have." I nærheden af grønhandlerens butik fik løven øje på Madame Pisson. "Bonjour, madame," hilste den glade løve. "Uhadada," råbte Madame Pisson. Og hun kylede tasken med grøntsager lige i hovedet på løven. "Atchoo!" løs løven. "Mon folk i den her by er splitter gale." Løven hørte nu den muntre lyd af horn og trompeter. Den drejede om det næste gadehjørne, og der kom byorkestret marcherende gennem gaden med en hale af folk efter sig. Dum da dum da dum da dum dum da dum da dum da dum. Men inden løven fik taget sig sammen til at sige bonjour, druknede musikken i hyl og skrig.
Sikke en ballade. Musikanterne og folk tumlede rundt mellem hinanden og skjulte sig bag døre på caféer. Og snart lå gaden øde og stille hen. Løven satte sig ned og spekulerede. Jeg formoder, det må være sådan, folk opfører sig, når de ikke er i zoologisk have, sagde den. Så rejste den sig op og gik på ny ud for at lede efter en ven, som ikke ville besvime, eller skrige, eller løbe sin vej. Men den så kun folk, der stirrede ophidsede efter den fra husets vinduer og altaner. Men hvad var nu det for en mærkelig lyd? Babu, babu, sagde det langt borte. Babu, babu, babu. Lyden kom nærmere og nærmere. Det må være blæsten, sagde løven. Eller så er det aberne fra zoologisk have, der er ude og går en tur i byen. Pludselig kom en rød brandbil farende ud fra en sidegade og standsede ikke ret langt væk fra løven. Og en stor politibil bakkede op på den anden side med bagdøren på vid gab. Løven satte sig straks ned, for den ville nødig gå glip af, hvad der nu skulle til at ske. Brandmændene hoppede ned fra brandbilen og bevægede sig langsomt, meget langsomt hen mod løven. Mens de trak den store brandslange efter sig, meget langsomt kom de nærmere og nærmere, og brandslangen krøb frem som en vældig hugorm, længere og længere, og pludselig, lige bag ved løven, råbte en lille stemme, "Bonjour, glade løve!" Det var François, dyrepasserens søn, der var på vej hjem fra skole. Han havde fået øje på løven og var straks kommet løbende. Den glade løve blev så usandsynlig glad over at møde en ven, som ikke løb, men oven i købet sagde bonjour, at den glemte helt det med brandslangen og brandmændene. Og den fandt aldrig ud af, hvad de ville have gjort, fordi François klørede den i manken og sagde, kom, lad os følges tilbage til parken. Ja, lad os det, sagde den glade løve og spændt. Og så gik François og den glade løve tilbage til zoologisk have, og brandmændene kørte bagefter dem i den røde brandbil. Og nu råbte folk til dem fra vinduer og altaner. Bonjour, glade løve! Fra den dag fik den glade løve det lækreste mad fra folk i byen. Men åbnede man døren til løvehuset, havde den faktisk slet ikke lyst til at gå ud igen på besøg. Den ville meget hellere sidde i sin have mellem klipperne, for på den anden side af voldgraven stod Monsieur Dupont og Madame Pisson og alle løvens andre gamle venner. Og de hilste høfligt og venligt og sagde, bonjour, glade løve. Men allergladest var den, når den så François gå gennem parken på vej hjem fra skole. Så lovrede den med halen af lutter glæde, for François blev ved med at være løvens bedste ven.